Jamen, så er vi nået til på fællesmødet dagsorden, og det er menu for næste uge. Jeg skal høre, om der er nogen af jer, der har nogle forslag til menu. Ja. Jeg synes, vi skal have kaviar. Ja, det var da et rigtig godt forslag. Ja. Jeg tænkte, vi måske kunne få hummer til forret. Ja, hummer. Hvad med engelsk bøf med bløde løg og brun sovs? Ja. Og vi skal have pandekager med ahornsirup og is. Det var et godt forslag. I dag skal vi have havregrød med kål. Hvad er for nu? Godt, så kan du godt sætte dig ned. Holmstrup Efterskole er for dig, der vil have medbestemmelse.